ligge herinde i hallen, så kan der sidde 450 ude i forgangen. Vi har fået chili con carne og sådan noget med sådan noget sur sødsovs og sådan noget. Der er håndsprit. Ja, og der er nogen ved siden af, der snakker og sådan noget. Ja, jeg tror, man lige snakker med ham ved siden af. Og det er også god grund til, fordi vi er til landsstævne, og vi er til medlemmer.